Jamen, jeg hedder Mads Dommerby. Jeg er 23 år gammel, og jeg læser produktion ude på DTU på 6. semester nu. Og jeg har været i ingeniørpraktik ude hos Nordkysten i det sidste halvår. Eller jeg vil ikke være en af mange i praktik. Jeg vil gerne være den eneste, der var i praktik i det pågældende sted. Og så så jeg Nordkysten projekter og synes, de virker rigtig spændende, det de lavede. Og jeg har tidligere lidt erfaringer med både vandledninger og med fjernvarme. Og tænkte, det kunne jeg godt tænke mig at prøve at arbejde med. Men jeg synes, det er fedt at få en masse ansvar. Jeg kan godt lide det her med, at man får lov til at stå for noget. Hvor man kan sige, at der er nogen, der regner med, at det man laver, det skal også udføres ordentligt. Så det er sådan en vigtig ting, som man ikke bare kan sige, at jeg holder lige weekend. For eksempel, hvis der er et eller andet, der ikke virker, jamen, så bliver du nødt til at få det fikset, før du går hjem fredag. Og det, den del af det kan jeg godt lide. Men som ingeniørpraktikant her i Nordkysten meget hurtigt får et ansvar, som helt sikkert matcher ens kompetencer. Og også måske lidt mere end det. Vi har rigtig god erfaring med praktikanter, som kommer ind og lærer hurtigt og vores virksomheder at kende. Og får ansvar for deres egne opgaver. Og som regel bliver de her faktisk også efter deres praktiktid, og vi har mange af dem, som er fastansat her i dag. Så vi har en rigtig god track record med praktikanter, der godt kan lide at være her og vender tilbage til os. Og det er vi selvfølgelig super stolte af. Når man er inde hos Nordkysten, så er man specielt den her med, at du er ikke en af mange i praktik. Der er ikke så mange praktikanter, og firmaet er ikke det største entreprenørfirma i Danmark. Så du er med hele vejen igennem alle processerne, der bliver foretaget i form af det her byggeri. Når nu er jeg snakket med nogle af de andre studerende, så har de har nemlig været i de her en af mange praktikanter, som har fået et bestemt ansvarsområde, som de har stået for. Hvor jeg har været igennem det hele og fået lov til at prøve kræfter med alt. Med hele processen i forhold til det her med at bygge. Der er jo så mange muligheder i dag, men jeg er rigtig glad for at være hos Nordkysten, og jeg har en eller anden idé og et håb om, at jeg kommer til at blive her efterfølgende. Om jeg så skal læse videre til en kandidat, eller om jeg ikke skal, det er det store spørgsmål, jeg går og prøver at finde ud af. Men jeg håber da, at de vil beholde mig lige meget hvad.